Det er mærkeligt. På en eller anden måde tror jeg, det er fordi, at vi har fået at vide af vores forældre, det er den, vi skal falde tilbage på. Jeg har gemt min i 19 år. Jeg tror, det er derfor. Hvad er det i øvrigt også for noget bræk at sige til vores unge mennesker? Husk at få dig noget at falde tilbage på. Jeg står helt klar til livet. Skal jeg gå ud og prøve lykken? Det skal du ikke. Du skal få noget at falde tilbage. Brug et par år på at forberede dig på at falde i en sø af skam og nederlag. Der vil jeg altså gå til stunt, hvis jeg var dig. Lige lære rullefald og sy dig en tyk madras og gå rundt med det. Jamen, skulle jeg ikke hellere have et par hurtige løbesko, så jeg kan suse efter min mål og ud og forfølge min drøm? Det kunne man tro. Men sådan er livet ikke. Du skal gå rundt med en meget tung dyne lige bag dig, så du hele tiden er klar til at falde. Hvad fanden er det for noget pis? Det er sgu da derfor, jeg har gemt den her helt manisk, fordi jeg tænker, hvis en dag recessionen bliver slem nok, så har jeg stadig den her og falde tilbage på, så kan jeg lige smutte ned på arbejdsformidlingen. Godmorgen. Så er jeg her. Sinus, det er den, cosinus er den uden tequila. Nej, hvordan fanden er det? Hey, baby. Hvis jeg skal falde tilbage på den her hat, så brækker jeg halebenet flere steder. Lad mig sige det sådan. Men den skal gemmes alligevel i min kasse. Og den skal minde mig om, at jeg skal lade være med at gøre noget, der forventes af mig. Jeg skal gøre ting, jeg selv har lyst til. Jeg skal i særdeleshed aldrig mere spilde 2 værdifulde år af mit liv, når jeg snilt kan drikke mig stiv uden en vinkelmåler i tasken.